Cendeng ini kan dari berapa kan? Så skal vi have verdens største fiballerforældre, bedste forældre. Vi er på vej til dig. Og vi skal klappes hele vejen ud. Med varme huer på og sky i flyvende fart. Der ligger et kørselvej, og vi har det med. Du går og kæver. Vi er på vej til dig, julemand. Vi er ude efter næsen med øvnet. Hvad har du fået, skat? Hvad har du fået? Hvad har du fået? Skal du gå til mor? Prøv lige herovre.